Det vi fandt frem til via simple test med vores orienteringsløber, som var på klinikken, det var, at han benyttede hans lårmuskel til at bøje hoften med. Det vil sige, at lårmuskulaturen skulle bruge alt sit krudt på at bøje hoften, og det har den betydning, at lårmusklen så ikke kan udvikle kraft, eller ikke udvikle tilstrækkelig kraft, ned over knæet, som ellers er musklens primære opgave. Det har været det, som har gjort, at vores orienteringsløber over tid har fået ondt i begge knæ. Og det er det, man via Beactivated vil prøve at ændre på. Filosofien bag Beactivated, det er, at din krop har to funktioner. Din krop har to opgaver, som den skal kunne udføre. Det ene, det er, at din krop skal kunne trække vejret. Hvis du ikke kan trække vejret, så vil du dø. Det andet, din krop skal kunne gøre, det er, at den skal kunne bøje og kunne strække hoften. Hvis du ikke kan bøje og strække hoften, så har du ingen mulighed for at bevæge dig frem og tilbage, og du har ikke mulighed for at bevæge dig ned og op. Og hvis du ikke kan bevæge dig, jamen så vil du ultimativt også dø. Så din krop vil ofre alt for at få de to funktioner til at fungere. Hvis de muskler, som har de opgaver, det vil sige, det er din vejrtrækningsmuskel, det er din hoftebøjer, det er din ballemuskel, hvis de er slukket på grund af smerter, eller på grund af sådan længerevarende stress, fysisk eller psykisk, eller på grund af andre ting, jamen så vil din krop finde på alternative måder at udføre opgaverne på. Det vil sige, at du vil begynde at kompensere. Det man typisk ser, det er, at kroppen vil finde andre muskler til at hjælpe med at bøje og strække hoften. Det vil sige, at der er nogle muskler i din krop, som lige pludselig får nogle nye roller. Det betyder så også, at de muskler, som får de nye roller, jamen så er der noget andet, de må give køb på. Så er der noget af det, som de plejer at lave i din krop, som de ikke kan gøre mere. Og så kommer man ud i en glidebane, hvor man kan sige, at man har dårligere chancer for at hele op. Man har dårligere chancer for at få mindre smerter, hvis man kommer med smerter. Som idrætsudøver vil du have større risiko for at få skader, og du vil præstere dårligere. Så det man prøver at gøre med Beactivated, med selve behandlingen, det er at få musklerne til at udføre det arbejde, de er designet til, og ikke til at kompensere for andre ting, der ikke fungerer. Så vi vil gerne have hoftebøjerne, vi vil gerne have ballerne, vi vil gerne have vejrtrækningen til at fungere optimalt, fordi så kan din krop trække vejret, og den kan bevæge sig, og så vil resten af muskulaturen kunne klare det opgave, som de nu er sat i verden for at gøre. Behandlingen foregår altid ved, at man starter med at lave nogle ret simple, enten styrketest eller bevægelighedstest. Det foregår på Brixen. Det gør man af to årsager, både for at vi kan få en idé om, hvad status er, det vil sige, hvor stærk er du, hvor bevægelig er du, og så bruger vi det til at reteste med. Så det vil sige, når vi har udført behandlingen, så går vi tilbage og tester nøjagtigt det samme, for at se, om behandlingen har haft en effekt. Selve behandlingen foregår med simple tryk på bestemte steder i kroppen. Nogle steder vil være uden gener, så vil der være andre steder, hvor du vil opleve, at det føles sådan ret ubehageligt. Og det er lidt forskelligt fra person til person, alt efter hvilket mønster man har. Noget af det, der er virkelig fedt ved at arbejde med Beactivated, det er, at der kommer et respons med det samme, så du vil opleve et øjeblikkeligt skifte i styrke eller i bevægelighed, alt efter hvad det er, man retester imod. Og så efterfølgende, når man kommer op og gå, jamen så vil du opleve, at der får en anden fornemmelse i kroppen, når du går. Du kan finde mere om Beactivated på vores hjemmeside, som hedder www.proaktivteam.dk. Gå ind under afdelinger og find afdelingen Horsens, så står der noget omkring behandlingsformen. Og ellers så er du velkommen til at ringe til mig på 51 81 62 19, så vil jeg meget gerne snakke med dig omkring det.